Du har klasse. Ja. Altså, jeg skriver i min kronik, at slutproduktet af anarkisme må være orden. Ja. Anarkisme dikterer netop, at intet menneske hersker over det. Ja, jeg er sammen. Hej, ja. Og slutproduktet, det er det, vi vil være orden. Ja, jeg skal også. Det kan du godt skrive. Har vi en dagsorden? Ja, ja. Hvordan har vi det rundt? Ej, hvor fedt. Jeg får et sug i maven hver morgen, når jeg vågner op i det her helt fantastiske hus med alle jer tosserne, han er rundt. Og jeg tænker, I er reelt af min familie nu. Anna, hvordan har vi det? Jamen, jeg er lykkelig. Jeg er lykkelig sammen med jer. Wow. Ja. Vi har også talt lidt om, ja, at man må også kunne melde pas, hvis man ikke har lyst til at stemme. Villas, hvad skal man sige, hvis man ikke vil stemme? Bum. Bum. Så melder man så neutral. Eller pas. Ja. Er det det? Den er god. Bum. Det skriver du ned, ikke? Vi har noget, vi gerne vil have på første punkt. Og det er faktisk dig, Mona, vi lige skal have fat i ørerne. Ja. Der har været lidt, lidt trafik ind og ud af huset. Ja, og det involverer en masse færdsel på matriklen. Ja. Gang i butikken. Nej, vi kunne godt tænke os at lige at vide, Mona, hvor mange mænd du egentlig ser om ugen. Ja. Ja. Hvad? Jamen, det er fordi, vi vil gerne lige finde ud af, hvor mange det er, at du betaler for. Er det én, eller er det hele det her rand af mænd ind og ud af døren? Jeg er ikke nær med min krop. Nej. Og det ved du også godt, Ole. Ved du det, Ole? Nå, det vidste du ikke, Dem. Har du ikke sagt det? Det er mange år siden. Stef, hvordan har vi det hos dig? Jamen, vi har det da. Vi synes, det er dig, ikke? Hvad? Det er dig. Nå, ja. Hvordan har du det? Jamen, du kan skrive, at jeg har det godt 90% af tiden. 90%? Nå. Det er da meget. Skal være med de sidste 20. Hallo, hvordan har vi det hos dig? Jeg har det godt. Ja, okay. Også selvom du ikke har fået betalt indskud. Nå, jeg vidste, du ringte op. Okay. Hvad vidste du? Jeg vidste, du bringte op. Ja. Jeg har allerede sagt, at når jeg finder et arbejde, så får jeg alle mine penge. Alt hænder nu. Ja, det er også opmærksomhed, men du bor i et kæmpe stort hus med en dejlig have. Det er fint, hvis du synes, jeg skal bidrage med noget, så flytter jeg bare igen. Nej, du sidder og hyler igen. Skal jeg ringe til din mor nede i uhave her? Erik, hvad med dig? Hvordan har du det? Erik?